Ungdommen i Danmark på TV2. I dag er vi på en rejse her ud til Marselisborg Gymnasium, hvor vi ligesom vil prøve at finde identiteten i de unge. Og det vil vi gøre ved at snakke med en ung her på skolen omkring, hvordan det er at leve som ung i Danmark. Nu vil vi gå her en tur på de lange gange og se, om vi ligesom kan spejde en elev et sted. Så hvis vi følger med her. Hej. Hun er virkelig lidt glad, og det er jo pisse dejligt at se en, der er glad, fordi det er det, vi ligesom skal finde ud af her i Danmark. Hvorfor sidder du alene herude? Vi er i gruppearbejde. Ja, gruppearbejde. Jamen, hvor er gruppen henne så? Jeg er i min egen gruppe. Du er i din egen gruppe? Jamen, det er jo også altid godt, så man ikke bliver belastet af medlemmer i gruppen. Ja. Det kan jeg bedst lide. Ja. Hvordan er det så at være ung i Danmark? Det er fint. Kunne det beskrives lidt mere, måske med nogle metaforer? Ja, men det er jo meget om at træffe sin egen valg og være på egen hånd tit. Og så er man tit alene. Jo, jamen, det er jo også helt lækkert bare sådan at være alene nogle gange. Men altså, så det vil sige, synes du det er dejligt at være ung her til dags? Eller synes du ikke? Altså, jeg vil sige, at Hvis du nu skulle sige, hvad det negative var. Jeg vil hellere være tilbage i 1850, hvor det var meget familien, det handlede om. Fordi min familie, det er lidt mine bedste venner. Ja, Men det er lidt mærkeligt her. det er mærkeligt, men filmen kan man jo sige, det er jo også en slags venner. Men altså, synes du så, at det er en god idé med sådan noget gruppearbejde, eller tænker du, at der måske er en lille sjæl, der står alene? Nogle gange så er der nok en sjæle, der er alene. Ja. Men altså, jeg vil bare nogle gange ønske, at man ikke sådan selv skulle stå for sine egne sociale relationer. Det måske mere var... Så du kan godt lide, når de selv vælger grupperne, i stedet for, at der er en, der står tilbage, ligesom i for eksempel rundbold på fritidshjemmet eller noget? Ja, der vil jeg hellere have, at de valggrupperne får sådan, at man får en chance for at holde med. Det synes jeg helt klart også. For nu tænker jeg jo, i gamle dage, der var moren jo hjemme i hjemmet, så hun ligesom havde styr på børnene. Men i dag, der arbejder de jo begge to rigtig ofte. Så jeg ved ikke, om det måske er en lidt større form for, du ved, svigt. Ja, altså når man heller ikke har så mange venner, så kan man jo tit komme til at føle sig meget alene, fordi at det ikke er så meget ens familie, det går på mere. Det er jo mere sådan ens egne sociale relationer. Og derfor så kan man tit komme til at føle sig meget alene i verden også, fordi at der er jo ikke noget sådan pligter så meget mere. Nej, det er rigtigt nok. Altså unge, de er jo meget fri tøjler i dag, hvilket også gør, at man også er lidt mere ude på vippen, hvis man forstår. Altså, der er lidt mindre pli i dag, og det gør måske også, at der er nogen, der har ladt dig i stikken i dag. Det havde de aldrig gjort i gamle dage. Så du tænker lidt, at det havde været bedre i gamle dage i forhold til nu, fordi der var flere regler dengang, og altså, du ved, flere traditioner og normer inden for familien og hen i den retning. Ja, det er super. Vi siger tak til dig. Hvad hed du? Cecilie. Det var Cecilie. Og du må have det rigtig godt med gruppearbejdet videre hen i fremtiden. Ja, vi går videre. Og vi siger tak til Cecilie for en fantastisk stund at snakke med hende. Det var virkelig, virkelig en fed oplevelse, ligesom at mærke, hvordan hun synes, det er at gå på det her gymnasium, og hvordan det er at være ung i dag. Vi vender tilbage næste uge med hensyn til Bubber, hvor han vil forklare lidt om, hvad han går og laver. Vi ses på gensyn.